Hej alle sammen. Og velkommen til den her video. I dag skal vi så lave en Askers. Vi har lagt et billede ud, video ud på Instagram, men vi vil bare starte. Jo. Det første spørgsmål er fra Andrea.Jensen. Okay. Har en kæreste? Hvis ja, hvad hedder hun så? Jeg har ikke en kæreste. Og så hun hedder så ikke noget, så jeg har ikke noget. Det er heller ikke. Jeg er single. Skriv 1, 2, 3 ned i kommentaren, hvis jeg skal have en kæreste. Eller hvis I er ledige. Okay. Kan I sige hej Andrea? Hej Jeg har lige sagt det. Hej Andrea. Kan I lide jeres fans? Selvfølgelig. Nej, det er også dig, fordi vi Ja, Jones og Kralde-fansene, dem kan vi godt lide. Hvad kalder vi dem egentlig? Jonas Kralde-fan, believers. Nej. Det er ikke godt. Emma_Sostak. Undskyld, hvis jeg ikke siger det. Så stak. I don't know. Undskyld, hvis jeg ikke siger det. Hvor længe har I kendt hinanden? Siden børnehaven. Ja, vi gik i børnehave sammen, og jeg gik på noget, der hedder Solstuen, han gik på Månestuen. Jeg gik på Månestuen, det var sejt. Månestuen er et søde børn derinde. Solstuen er bare sådan nogle rødder. Freja_F_H spørger, hvad er det sjoveste, I har lavet sammen? Det er nok nogle gange at spille FIFA og lave videoer. Ja. Og bare være sammen. Og være i Legoland. Det var fandme også nice. Legoland, det var på Little Niggers. Følg Lillesøn og Silsen__ på Instagram. Selvfølgelig. Hvad er jeres yndlingsfarve? Hvordan var det, du spurgte om det? Silsen ikke. Min yndlingsfarve er nok sådan blå, ligesom blå rigtig. Jeg har ret mange. Og det er, da jeg elsker nogle farver. Blå, grøn og alle de fede, turkis og sådan noget. Det er nice. Jonas, hvad er det bedste ved Kralle? Og Kralle, hvad er det bedste ved Jonas? Du større. Det er nok hans humor og hans personlighed, der er fucking grineren. Ja. Du må ikke grine! Og det bedste ved Jones, det er, at han er bare den niceste i verden. God sprød. Den niceste, han er bare sådan en guttermand. En guttermand. En guttermand. Gutterspand. En gutterspand og land op, mand. Hvad synes I om mig, spørger Smilla Engelsted? Punktum Engelsted. Ja. Altså, hun har gået i vores parallelklasse, men så flyttede hun i skole. Smilla, du er sød. Og du er en gammel ven, eller hvad man siger. Vi var venner engang. Det er vi ikke mere, fordi du skiftede skole. Ja. Rip. Rip Smilla. Rip Smilla. Rip Smilla. Okay. Er I forelsket? Ja. Og jeg ved ikke, om jeg er forelsket faktisk. Jeg var. Men det er ikke mere. Jeg vil lige sige hej Jassi. Det vil vi vel. Hej Jassi. Hej Jassi. Hej Jassi. Pizza vs burger, spørger Mille fodbold. Det kommer an på, hvad man... Jeg er bedst. Jeg kan bedst lide burger, hvis det er en rigtig god en. Nogle gange har jeg lyst til burger, nogle gange har jeg lyst til pizza. Okay. Okay. Fuck, det gjorde jeg. Vil I sige hej Sofia? Hej Sofia. Ja. A eller B menneske? Jeg er A. Jeg er også A, fordi... Nogle gange er jeg B, det er om weekenden, men om hverdagen er jeg A. Og det... Så jeg jo... Men... Jeg står sådan op klokken 7:30 weekenderne, og om almindeligt så står jeg klokken 7. Klokken 7? Ja. Gør du? Ja. Jeg er der klokken 6:30. Hvordan kan du så nå det? Nå, lige meget. Fordi jeg er hurtig. Pinligste oplevelse? Ja, det var nok min pinligste oplevelse. Har jeg en pinligste oplevelse? Hvad fanden har jeg det egentlig? Det tror jeg sgu ikke. Jeg har en anden, tror jeg. Hvad har jeg noget? I don't know. Sig hej Christy. Hej Christy. Spørg Christy 2990. Hvad laver I? Vi laver en YouTube-video. Ja. Elsker jeres videoer. Tak. Tak. Kan I lide ost?
Noget ost. Ej, jeg kan Noget godt lide, slags ost. jeg kan godt lide faktisk, ja, jeg kan også noget ost, ikke sådan noget der gamle hørmer noget. Gamle grønne ost, det havde vi bare herhjemme. Gammel hørmeost, altså. Yndlingsdyr. Ja, Ydyr. det er det, man sagt. Mit yndlingsdyr, det er nok en hund eller en kat. Mit er en and eller en pingvin. Ja, Og pingvin, de finder også nice. de er jo mega fodrende, de kommer. Okay. Forstår I vitsen? Papkarton, metal, jord, fische, aske. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Velkommen til Johns Krattes hyggestue. Hvad vil I gøre, hvis I fik at vide, at I skulle være med i Voice Junior? Altså, så ville vi jo nok have stillet op i Voice Junior. Fordi der er sådan noget workshop og audition, ligesom MVP, så det er bare med voice og sådan noget. Hvad er det til Voice Junior? Altså, før MVP så overvejede det, men det ved jeg ikke helt. Kender I Niveau? Ja. Jeg har faktisk været Niveau til fødselsdag til Alexander Kjærgaard. Kender I? Er det kongen Alec? Hans fødselsdag. Var det det der på McDonald's? Nej, han skulle da. Det var, så skulle vi op i hans sommerhus, der ligger i Niveau, tror jeg. Nå, er det det? Ja. Nå. Den er i Kokkedal. Det ligger i Jylland, gør det? Det tror jeg sgu ikke. Men jeg har hørt om det før. Jeg har hørt Kokkedal, men jeg tror... jeg har aldrig været der i hvert fald, tror jeg. Mace vs. Play. Splay. Ja. Tror jeg kunne få alle jer fra TB autografer i fødselsdagsgave. Det kunne godt være. Kender I meget Christy? Det gør vi i hvert fald nu. Er du gal, Yndlingsdessert. Bananasplit, tror jeg. Ja, bananasplit.